Amen. Hvad er det, din bøs? Hvad laver du, din multiskinke? Hey, de skal se grøden. Hey, Pinocchio. Prøv lige at styr på tråden en gang. Hold nu kæft. Ja, det er Mikkels morgenmad. Fondue. Fondue. Hvad fuck er det, jeg siger? Lækkert. Du må ikke røre ved kagerne. Ja, din mor vil ikke røre ved kagerne. Åh, vi skal se vores sodavandslager. Sodavand. Og chips. Og fucking toastbrød. Og ja, fuck der ting. Mere cola. Åh, det regner ud, hva'? Men hvad laver du? Er du helt væk? Fuck! Jeg vil falde. Nå, hvad skal vi se? Jeg ved det ikke. Vi skal se en nice film. Hvad er det, du laver? Mig? Jeg står og filmer dig. Okay. Nej, så filmer du gulvet. Ved du, hvor? Fordi du vil slå mig rigtig hårdt i kuglen. Ja, det var min plan. Yes. Så tror jeg bare, vi stopper videoen her.